Men nu er vi kommet ud i et af vores forsøg, hvor vi kigger på forskellige sorter, som har forskellige grader af modtagelighed. Majbos, som er her den sunde sort, den får her hos os kun en lille smule septoria. Og septoria har det jo med, den er overalt i vores hvedemarker i Danmark. Og det starter nedefra, og så bevæger det sig op efterhånden, som vi får nogle nedbørsperioder. Og reglen er jo, at det skal have regnet mindst 4-5 dage, før at vi siger, at så er det så alvorligt, at nu skal vi sprøjte for det. Hvis vi ser på planterne her fra majbos, så er det jo tydeligt, at vi nederst har nogle angreb af septoria, som så er på vej opad. Og det er ikke voldsomt endnu, men det store og vigtige, når vi skal snakke svampebekæmpelse, det er, at vi holder de to øverste blade sygdomsfri. Og det gør man så jo typisk med en eller to svampesprøjtninger. Men hvis ikke man gør det, så ved vi, at udbyttemæssigt, så kan det betyde 1-1,5 tons i reduktion, hvis de her to øverste blade, de angribes kraftigt af sygdommen. Og septoria er den sygdom, som vi egentlig hvert år er på vagt over for, fordi den er der hvert år i en eller anden udstrækning. Men hvis vi har en meget tør vækstsæson, så går det nogle gange lidt i sig selv, og så bliver det ikke helt så alvorligt. Årsagen til, at det er vigtigt at holde de to øverste blades sygdomsfri, det er, at de er vigtigst for den kulhydratproduktion, der skal til for at fylde kernerne ud. Data viser faktisk, at op til 70% af kerneudbyttet, det stammer fra den fotosynteseaktivitet, der er på de to øverste blade. Så det er rigtig vigtigt at holde dem sygdomsfri. Det, som vi også skal huske, det er jo, at de svampemidler, vi bruger, de kan godt ændres deres aktivitet over tid. Man kan komme til at slide dem lidt, og der kan udvikles det, der hedder resistens. Derfor tager vi ofte blade ud i marken, som vi tager med ind i laboratoriet, som vi så tester yderligere under laboratorieforhold for den specifikke følsomhed. Og det giver os noget viden om, hvorvidt vi skal til at ændre strategi, eller vi skal vælge nogle andre midler for stadigvæk at kunne lave en god bekæmpelse. Vi får ikke prøver bare her fra vores egen marker, men vi får prøver ind fra hele Danmark, så vi får et overblik over, om følsomheden ændrer sig på landsplan. Og vi er også del af et europæisk netværk med følsomhedsanalyser, for de her svampe kender sådan set ingen grænser. De krydser jo vores nationale grænser, så derfor ser vi jo ofte, at den resistens, som udvikler sig for eksempel i vores naboland, Tyskland, jamen den får vi af over også i Danmark. Og nu er vi kommet ind i laboratoriet, hvor vi skal kigge nærmere på de her septorier, som vi har hentet ude i marken. Og Jette, hun sidder ved mikroskopet og er i gang med at se, om hun kan se klare symptomer i septorier. Og det handler så om at fange nogle af de her sporer, som hun finder, og overføre dem til nogle petriskåle, som vi så rendyrker på efterfølgende, for at være sikre på, at vi har en ren svamp. Og alt det her, det er en del af en proces, hvor vi så efterfølgende skal teste svampens følsomhed over for forskellige svampemidler under laboratorieforhold. Og når vi har opformeret svampen i tilstrækkelig stor udstrækning, så overfører vi den til forskellige koncentrationer. Det er mest triazoler, vi tester på, og her er vi bekymret, fordi der er en gradvis ændring i følsomheden over tid. Og det vil vi gerne følge, så vi er sikre på, at landmændene altid bruger de midler, som stadigvæk har en effektivitet over for svampen. Vi har desværre gode eksempler på, at nogle af svampemidlerne har udviklet hurtig resistens, og det betyder, at man slet ikke kan bruge dem til bekæmpelse af septoria længere. De midler, vi bruger mest, det er triazolerne. De virker heldigvis stadigvæk effektivt i marken, men vi kan godt se, når vi laver de her test i laboratoriet, at de er blevet lidt slidte. Så det skal vi være opmærksom på i den vejledning, vi giver.